What's up YouTube? Jeg har skiftet skin, og ja, jeg har skiftet render distance og sådan noget, så nu er jeg egentlig ikke lægge så meget. Så, what? No. Sådan. Okay. Ja, min verden, som jeg nok kan huske, var der noget galt med mit 2 mini items herovre. Nu har jeg fået det så lavet. Ved at slette ticket og sådan noget. Jeg glemte lige at jeg glemte lige at gemme verden. Så jeg har ikke været online i lang tid på YouTube. Jeg har ikke oplevet mange videoer på YouTube i lang tid, fordi at det simpelthen har været sådan her. Og jeg laver lige det sidste her. Bare lige på Word. Den der. Sheet. Så tager vi den der. Ned på den. Det er det. Og jeg ved, at der er nogen, der subscriber mig, så det vil jeg egentlig gerne vide, hvem er. Meget gerne skrive det. Det er mig, der subscriber dig, eller et eller andet. Som I nu kan finde på. Jeg bliver rigtig glad for at finde ud af, hvem det er. Og det kan være, hvis I laver en server eller et eller andet, så kan jeg måske tjekke det. Fordi min computer den kan faktisk ikke trække en server. Så bruger den heller ikke. Men jeg satte det her op igen. Min coverkabelmaskine. Så I nok kan se, det var den her coverkabel. Og den herovre. Ja, hvad laver den? Den laver electric circuits. Texture packen kunne jeg lige pludselig ikke finde ud af at lave igen. Det kunne jeg ikke lige. Det forstod jeg ikke. Så det har lige været sådan lidt, hvor jeg går rundt og lavede på det her og ordnede nogle fejl og sådan noget. Prøvede at ordne det, jeg ikke kunne forstå. Men i den her episode, der tror jeg bare, vi vil lave det sådan lidt færdigt. Ikke der. Men som I nok kan se, har jeg givet mig selv de fleste ting i hvert fald. Project tables og lidt ekstra af dem. Maskinerne, charging bench, den havde jeg, og den havde jeg. Den har jeg lige givet mig nye. Havde jeg ikke huset. Men så jeg gik faktisk også lidt rundt og legede herinde. Men det må YouTube ikke vide. Men lad os lige få pustet det her ind. Eller hvad det hedder. Lad os lige prøve at se, om det virker. Det er faktisk ikke tjekket. Det er lidt flot, det der. Så tager vi også lige noget rubber. Jeg vidste ikke engang, at jeg kunne lave rubber. De giver ikke noget armor. Godt. Undskyld, jeg er forkølet. Nu skal jeg prøve at få gang i Bertha her. Den her Bertha der. Bertha! Jeg satte en fatbox. Så bliver jeg gå kreativ. Solpaneler, som jeg har opgraderet. Fatbox, den er blevet fyldt op. Når der ikke er mere strøm, så bliver det pumpet ned i den der. Når der ikke kan være mere strøm, så bliver det pumpet ned i den der, og så har jeg simpelthen sådan en kæmpe batteri.
Hvorfor gør du det? Hvorfor electric ellers? Nå ja, det er fordi jeg mener går over. Oopsie. Helt lidt. Oopsie. Kabler. Chakra. Kabel. Sådan. Fordi jeg har oven egentlig, men jeg skulle bare smide det direkte ind. Igen. Og igen. Sådan. Jamen, nu glemmer jeg det der hele tiden. Øj, den virker. Men altså, det må lige forholde sig lol. Wow. Ja, hvorfor? Det skulle forholde sig lol, sagde jeg. Jeg låner at læse den der, nej. Stopper vi bare. Den stopper vi bare. Egentlig så skal vi også bare stoppe den her, men vi lader den lige køre ud. Men i den her episode, der vil jeg nok bare lige komme i tanke om alt muligt. Jeg vil prøve at se, om jeg kan jeg vil prøve lige at teste min skal lige teste min sådan. Se, den bliver glat. Så det vil sige, armor bliver glat. Mit armor, det bliver ikke glat. Det forstår jeg ikke. Det her. Men nu så prøver vi at tage det svar. Nej. Men et tomt er i batteri, det bliver fyldt op. Prøv at se. Nu var det slet lige mørderen. Hvorfor er der ikke noget strøm? Okay. Ja, det bliver nok til at ordne sådan noget her. Hvorfor kommer det ikke ud? Hvor er det fordi alt sammen er fyldt? Hold op! Så er vi helt op der her. Det er jo ikke til at tage glasfejl. Jo, det gør det. Det var så ja. Så det står ikke. Og det gør godt med. Gør godt.
Nej. Sådan der. Så skal vi tage... Og så den der med. What? Whatever. Oh. Oh, der. Så selv vi finder ud. Og det er det. Og det tager det. Det er det. Se der. Sådan. Ja. Jeg mener her. Ja, det skal være i det. Jorden lignende. Grøn. Kommer tilbage lige om lidt. Okay, så er jeg tilbage. Det var... ja. Sådan der. Men! Lad os prøve at lave noget nuklear. Så ikke mere cheat mode. Delete. Jeg er på cheat mode, okay? Hvis jeg nu kommer i tanker om et eller andet. Lad os lave noget nuklear. Undskyld. Metal til noget. Hvis vi ikke tæller til. Så kan man stadig lige have det magnet og andet. Ja, jeg kan trykke på. Advanced circuit, generator, reactor chamber, advanced. Okay, vi skal nok ned ad mindet. Og det gør jeg nok på off-cam. Og der er ikke mere at gøre. Det må vi godt lidt tjekke også. Rubber! Rubber sheet, hvad det? Nice. Okay, det bliver stadig til rubber sheet. Shit! Den tror jeg ikke går. Nej. Hvad så derfor? Du skal lige smage min crossbow. What's up, guy? What's up? Hello? Hello? Han ignorerer mig. Nej, det gør du ikke. Vel? Farvel. Det er der, ballader, det lider. Upsi. Ja. Hold da op, kobberkabler er en masse.
Hold da. Google. Vi skal nok have noget Google. Okay, jeg lægger stadig lidt. Okay, meget. Altså herinde i tunnelen gør jeg vil ikke sige så meget her mere. Skal de have en free tab? Kan vi lave sådan, hvis vi har lige nummer 3. Free tab. Nu skal det ud. Så. Wait. Altså hvis I kunne lide den der LOL den der nye LOL video, jeg har lagt ud, så synes jeg I skulle se meget mere. Så kan jeg godt lægge meget mere ud af LOL og sådan noget. Skriv hvad jeg skal spille, det kan være jeg begynder at spille det. Ticket Minecraft, Feed the Beast og sådan noget. Hey, en trick tag, har den egentlig en tid? Der. Nej. Jeg ved ikke hvad vi kan lave, men vi skal til at have quarry. Alchemy. Jeg har noget. Wow. Okay. Vi cheater os til quarry, og så kan vi selv sætte det der op med pipes. Det er ryge. Prøv at se, og så skal vi også lige have sådan noget med sådan noget der. Red stone. Red. Ja. Lever. Prøv at se, vi sætter den ud af render. Quarry ud af render. Nå ja, jeg placerede den der. Det er sjovt, jeg ved ikke hvad det er. Og den nu slutter jeg den der. Chia. Oh hell no. Why do I doing this? Why do I doing this? There. Oh, hold on. Fjerde. Den der. Okay, nu lægger jeg flere på siden. Nu lægger jeg flere over på siden. City. Yeah, så skal vi have det hele vejen over til huset. Wow. Wow. Farvel på. Ja. Wow. Okay, jeg skal lade være med at sige wow.
Jeg siger wow. Oh, no, no. Så kan vi lige aflade den her. Nu er vi næsten på den anden side af havet. Wow. Ja, men nu har jeg tænkt mig faktisk at køre det her op i huset. Og så en energy condenser. Så skal jeg faktisk køre det. Så skal vi have en den går vi nok op. Så kan vi lige tage en masse R i batterier. Og så næste gang vi løber tør på den her mining field, så slår vi den ind der, og så bare anden. Oj. Det bliver hurtigt. Wow, lag. Okay, jeg smed den igen. Ud med jer. God. Vi lige har der. Nu det jo brugt. Jo, der kom det. Eller når det jo egentlig er færdigt, så lager det jo egentlig ikke mere. Skulle jeg tænke. Så nu kommer det. Nu står der ikke. Så. Se. Stopper. Goddag, lille pipe. Så kommer det en energy condenser her. Så skal de have en blaze. Rod. Flax. Blaze. Energy condenser. Energi. Eller. Og så får du ud af den her med en pip.
advanced. Sådan. Ja, og sådan der med sådan den anden farve. Ja. Og så kører det over i den her, hvor det så bliver lavet til diamant. Skal vi have en diamond? Siger man. En diamond. Og der. Tak fordi I så med. Like, comment, subscribe, alt det der. Ses.